Det her er den nye Jaguar I-Pace. Det er Jaguars første elektriske bil, og nu har jeg haft den i en lille uge. Og jeg må indrømme, at jeg har det helt vildt ambivalent med den. Og det har jeg af flere årsager. Vi starter med det gode. Det her, det er den mest velkørende elbil, jeg nogensinde har prøvet. Den ligger fantastisk godt på vejen, har et fantastisk godt styretøj, er bare fantastisk underholdende. Altså, det er en decideret sjov elbil. Fordi elbiler, ja, de er hurtigt optrækket, og alle er sådan lidt, jeg kan køre fra 0 til 100 på ingenting. Jo, men der skal mere end det for at gøre en bil køredynamisk underholdende. Den her bil, den ligger fantastisk på vejen. Den har vejgreb, den har... men den er bare... Den er en fornøjelse. Jeg bliver glad af at køre i den. Minuset ved den her bil, det er, at den har lidt rækkevidde udfordringer. På papiret kører den helt op til 470 km på en opladning. Når jeg har lavet den helt op, så står der 375 på en opladning. Og i virkeligheden, ikke, så har jeg ikke været i nærheden af at køre mere end 300 km på en opladning. Jeg tager den, så står der 375, men når så jeg har kørt, så er den nede på 250 reelle km, når jeg har kørt. Her bagagerummet, bagsædet, masser af plads, batteriet ligger hernede under, det er fantastisk. Og herinde, kabinen, ser den også godt ud. Starter den her, weet, meget fedt med trykknapsystemet, så kører vi. Det fungerer egentlig også fint nok. På mange måder, så er den slet ikke dum. Altså køreoplevelsen er fed nok. Interiøret, kabinen her, super navigation, super... Altså hele oplevelsen herinde, det er en lækker bil. Altså, sædevarmer, og den her system skal man lige finde ud af, hvordan det fungerer. Fordi så skal man trykke, så får man sædevarme. Trykke, så får man grader. Og hiv, så kan man styre blæseren. Det er sådan lidt... Ikke sort, man skal lige vente sig til det. Mange af tingene er sådan lige noget, man skal vente sig til, men det fungerer faktisk rigtig fint. Og så har den de her indstillinger her. Eco mode og sport mode. Og jeg kørte i eco mode, og nu skal jeg lige det der med rækkevidden. Ikke? Da jeg kørte hjemmefra i går og skulle til København, der stod rækkevidden på 340 km. Da jeg kom til København og havde kørt 60 km, der stod den på 260 km. Der manglede 20. Jeg havde kørt i eco mode, som er øko mode, og jeg havde kørt altså som en morfar, som en nonne på Amfi Kirke, havde kørt så nænsomt, og alligevel brugt den mere strøm, end den sagde. Og det pisser mig vanvittigt af. Og så er der noget med ladetiderne. Når du kører ind på en helt almindelig clever ladestander, som jo er sådan et sted, hvor den skulle lade sådan okay hurtigt, går den kun på én fase, og det betyder, at I kan se et par eksempler her, jeg har nogle billeder, at ladetiderne er afsindigt lange på en helt almindelig clever ladestander. Man kan sige, at når man køber bilen, så får man monteret en clever ladestander derhjemme. Og det gør selvfølgelig en forskel, at man får sådan tofaset. Så derhjemme, der vil du for det meste kunne lade den på en 6 timer. 6-8 timer kan du nok få den fyldt fuldstændig. Men det er stadigvæk lang tid på 350 km. Så hvis du kører til Aarhus og ikke har en tofase, men kun hører en almindelig clever ladestander, så ender du med, at du kan ikke køre over og tage den ud og køre hjem igen på samme dag, hvis du bor i København og har de der lidt over 300 km derover. Så, mest velkørende elbil til dato. Jeg synes stadigvæk, den mangler lidt på rækkevidde og på ladetider. Der er jeg bare ikke voldsomt imponeret. Og jeg tror, at det handler om, at Jaguar har lagt sig i selen for at gøre en bil, som så for at lave bilen meget, meget sporty, meget, meget underholdende. Og den er også 0-100 på under 5 sekunder, og det er alt sammen meget imponerende. Jeg ville i virkeligheden hellere have, at den havde været mere afslappet, mere bagagerummet, som faktisk også er ret stort. Jeg ville egentlig hellere have haft en bil, som var bedre til at disponere sit batteri, og dermed rent faktisk kunne køre de der 400 km, som der står på papiret. Så, det er sådan lidt en lunken oplevelse. Lidt plus, lidt minus. Designet ved jeg heller ikke. Jeg synes godt, man kunne have kørt forruden altså mere skarpt ned her, så du havde haft den der lange Jaguar front. Men det er noget med aerodynamik at gøre, og den har en utrolig lav aerodynamik, og det skal man have med elbiler, hvis man gerne vil have, at de skal køre langt per kilowatt-time. Så det, den gør godt, gør den rigtig godt. Den er uhyre velkørende. Det, den gør dårligt, er jeg ikke videre imponeret over ladetider og rækkevidden. Og så har den de her pseudo Tesla-håndtag, kopinøret, og det kan du også godt spare sig. Men man kan trøste sig med, at der findes elkøretøjer, som er langt mere pinlige at køre på. Som for eksempel Segways. Og se det lys. Der er en Jaguar I-Pace jo
en coolness statement af den anden verden.